Velkommen til Råbjerg 23. Råbjerg, det er sådan en stille Hanke-villavej i Karlslunde. Her ligger nummer 23, og det har vi altså til salg. Herude fra vejen, der ligner det jo sådan et helt almindeligt villa-hus fra omkring 1970. En del af det er bygget i 67, det næste i 77. Men når I kommer ind, og det skal jeg vise jer lige om lidt, så folder huset sig ud på en uventet måde. Her gennem indkørslen. Vi stopper op og kigger herhen. Vores lille morgenmadsterrasse. Der er rigtig dejlig morgensol og et godt sted lige at få sin morgenkaffe. Så ind igennem carporten, hvor der er udgang ned til haven. Og ind gennem døren. Så kommer man ind her i entréen. Foreløbig er vi jo ikke så overraskede, fordi sådan ser entréer jo ud. Og selvfølgelig med gæstetoilettet, lige når man kommer ind ad døren. Og herinde, så til venstre, der har vi et køkken. Det synes vi selv er et dejligt stort køkken. Og dem vi købte af, de havde faktisk deres runde spisebord stående herude. Det har vi så valgt ikke at gøre. Vi synes ikke, vi har brug for pladsen. Og hvis man så kan se den lem deroppe, så er der et stort og dejligt loftrum til alt vores rod. Der vælger vi så ikke at komme op i dag. Jeg kan fortælle, at en tidligere ejer havde faktisk togbane deroppe, så der er godt isoleret og fine gulve. Herinde har vi vores spisestue. Det er udgang til morgenmadsterrassen, og så her er der så dør ind til stuen. Tidligere ejere havde faktisk blændet den her dør, fordi de havde brug for et værelse herinde. Det var så også dem med spisebordet i køkkenet. Når vi kommer ind her, så kommer vi ind i vores stue, hvor vi dels har en udgang ud til en sådan fra middagstid og det meste af eftermiddagens solterrasse. Så har vi vores brændeovn, den har vi været rigtig glade for. Det er smadret hyggeligt om vinteren. Og så har vi her lige fremme noget, vi i dag bruger til kontor. Tidligere, da vores børn boede hjemme, der var det her værelse, og det, der så fører op ad trappen, det var sådan et teenageværelse, eller man skal måske kalde det en teenagehule. På et tidspunkt havde vi valgt at tage gelænderet af trappen, fordi vi sådan set ikke syntes, det var så pænt. Men da vi så fandt ud af, at vi skulle sælge, og det ville være en K3'er på tilstandsrapporten, hvis ikke det var der, så satte vi det op igen. Det er det så anden del af det ene teenageværelse, som han jo havde lavet til en rigtig stor og dejlig hule. Og han var rigtig glad for at bo heroppe, men ikke gladere, end han dog flyttede hjemmefra på et tidspunkt. Og så et vindue herhenne. Og der kan vi lige tage et view ud i vores have, som går derned til alt det grønne, og så er der det store fællesareal nede på den anden side, og lige overfor ligger en børnehave. Vi går ned igen til kontoret, eller værelset, eller hvad man vælger at bruge det til. Og herfra fra stuen kigger vi ud i vores havestue. Og det er så den del af det, der blev bygget i 77. Det er faktisk, den er lavet på en måde, så det i dag tæller med som boligareal. Vi har valgt at lave en træterrasse lige ud for, og så kan vi så flytte vores havemøbler ind og ud af havestuen, alt efter om vejret til at sidde ude eller inde. Og den terrasse, der er her, det er en rigtig god aftensmadsterrasse. For den sags skyld også, hvis man spiser morgenmad midt på sommeren, så er der også sol derude. Aftensmad og morgenmadsterrasse. Da vi flyttede herind
så boede vores anden teenager her. Altså i virkeligheden er det jo et kælderlokale. Men som I kan se, så er huset bygget ind i en bakke, og derfor er kælderen i plan med grunden på den anden side. Herinde fik han så sin ungkarlehybel med brænder, med pejseindsats og et rum hernede. I dag bruger vi det mest til motion og til gæsteværelse. Vores tanker er, at i det her rum, der kunne man sikkert også sagtens have fin hjemmearbejdsplads. Når vi så går videre ud den her vej, så kommer vi ud til vores bryggers med vaskesøjle, håndvask, værktøj, fryser, forskellige opbevaring. Dejligt meget plads, og så i øvrigt et gasfyr. Og lige ud foran, der har vi så et lille badeværelse, husebadeværelse, med toilet og håndvask. Og herfra ud et udgang til haven, går trappen op. Og vi er oppe ad entréen igen, men fortsætter så den anden vej, hvor vi først kommer til det større badeværelse,